Mit navn er Martin Zachariasen, jeg er institutleder her på DIGO. Og velkommen til en hyggelig og nostalgisk eftermiddag. Og vi skal fejre e-mailens 30 års jubilæum, i hvert fald på DIGO. Jeg vil fortælle faktisk om internetstandarder for EUO. De blev faktisk lavet her på instituttet af undertegnet. Så er der lidt spørgsmål om, hvad er internettet? Er det virkelig internettet start, vi står og taler om? Eller er det noget andet? Jeg mener, det er internettet start i Danmark. Så det blev den 2. januar 83, en søndag, at jeg var over i maskinstuen. Og det var en, der hedder Jim McKee. Han sendte et brev til MCVAX Bang. Det kan I se, der er sådan en udråbstegn, der hedder Bang. DIGO Bang Kjeld. Og det var noget med, at den skulle først til dem der i Amsterdam, der hedder MCVAX. Så skulle den så til DIGO-maskinen, og så til sidst skulle man aflevere til brugeren Kjeld på maskinen DIGO. Ja, og det er faktisk starten på internettet i Danmark. Jeg er øvrigt interesseret i alle, der har materiale fra 1975 og op til 1992 om nettets udvikling, fordi jeg tænkte mig at skrive nettets historie på et andet tidspunkt. Det som folk gjorde, det som folk meget hurtigt så med hensyn til e-mail, det var for det første, at man fik, som Claus lige har sagt, direkte adgang til at sende noget her og nu. Og det var billigt i forhold til, at man skulle sende noget andet via postvæsen. Det største ulempe, der var med det var faktisk, at det var, fordi det var så hurtigt, så kan folk til at skrive tingene rimelig hurtigt, og det betød så også, at man ikke altid fik gennemtænkt på samme måde, som hvis man skrev fra i gamle dage. Det kan være dejligt at være uformel, det kan også være dejligt at sende mange e-mails. Vi kender alle sammen den her fortid. De fleste, der sidder i det her lokale, er gamle nok til at huske dengang, der kom mere mail i den her slags post, end vi fik på e-mail. Men jeg har lidt fornemmelsen af, når jeg kigger ud over jer, i hvert fald nogle af jer, der står og kigger ud over en kildesamling til det, jeg skal i gang med. Så det ser jeg frem til. Men det er Facebook. Jeg vil næsten sige lidt ligesom Monty Python, now to something completely different. Fordi jeg vil snakke om Facebook, som ikke har noget med e-mailen at gøre, men det er på sin vis den måde, som nettet for rigtig mange mennesker ser ud i dag.